Det er en spændende dag på Aarhus Teater i dag. Vi skal til at pille djævlen eller gargoylen ned fra taget. Han har tabt halen, og han har tabt ørerne, så nu skal han altså en tur til Gørtler og blive opereret og nusset om. Djævlen må nok anses for at være Aarhus Teaters vartegn. Selvom huset i sig selv er ikonisk, så er det ham, der sidder på toppen af taget. Det er ham, som på en eller anden måde, på trods af sin egentlig ringe størrelse, får mest opmærksomhed, når man betragter bygningen udefra. Det er gået helt fantastisk. Han er kommet ned i god behold. Og det var helt vildt at stå her og se ham ind i øjnene i øjenhøjde. Nu bliver han kørt væk af gørtleren, og så kommer han snart tilbage igen. Frisk og veludviklet og klar til at tage måske en 30-40 år mere.